Goddag venner. Øh, der kommer lige en lille guideline på politiets forskellige ting og vores redskaber i politiet. Først og fremmest så vil jeg gerne indgå vores tablet med jer. Når I kommer ind på jeres tablet, så kommer I ud på den her side, der hedder start menuen. Herinde der er der to forskellige, hvor man kan vælge den i lys og i mørk tilstand, eller om man vil have den på dansk eller engelsk. Når man så skal ind, så kommer man ind til at skal logge ind med det badge-nummer, man får udleveret af sin træner. Og koden vil altid være 1, 2, 3, 4 til at starte med, og man kan selv gå ind og lave den om. Herinde, der vil man kunne se de seneste KR-indlæg, det vil den her i midten af skærmen, og oppe i toppen, ikke øverst, men de næste, det er totalsager, totale efterlysninger, totalpersoner osv. i forhold til, hvor mange køretøjpersoner der er på serveren. I højre side i midten, der vil du kunne se de seneste, der er blevet ansat i politiet, og i midten, der vil du se de seneste KR-indlæg. Hernede i hjørnet, der kan du se, hvor mange der er ansat i politiet og online lige nu. Og hernede i den anden side af den, der vil du kunne se dagens besked. Det er vores beskeder fra ledelsen til jer. Når man så går ind her og skal søge en person op, og man skal give dem en straf af en eller anden form, en bøde eller lignende, der har vi den her der personregister, hvor vi kan søge dem op i. Der kan vi søge direkte på mand, kvinde eller lignende, eller på deres telefonnummer, hvis vi har det. Men lad os starte med at søge på Ole her. Og Ole Jensen, han er jo politibetjent, det ved I alle sammen. Og han har en masse helvedes køretøjer, for der har vi også mulighed for at se her. Og han har også en masse helvedes ejendomme, som man også har mulighed for at se her. Man går ind, når man er færdig med en person, så er man jo været inde, og så trykker man op i højre hjørne, der er en, der hedder opret straffesag, eller opret sigtelser på personen. Jeg prøver lige at vise den igen, jeg var måske lidt for hurtig på den, så I alle sammen er med. Den hedder opret sigtelse, og så er der en, der hedder opret efterlysning. Den laver man først efter sigtelsen, og man har mulighed for også at skifte billedet på personen. Men vi går ind i den der opret sigtelse først. Så skal man ind og vælge sig selv som betjenten, der er til stede i den. Og der kan man jo sige, det er i dag, der er det Ole, der skal lave en sag på Ole. Og det er hvad det er. Så skal man huske, når man er en advokat eller et eller andet til stede, så skal man gå ind her og skrive, hvem advokaten er, hvad advokatens navn er, og eventuelt deres telefonnummer, man kan skrive ind her. Så skal man ind i strafferegisteret bagefter. Og det kan I se under den der straffe, der er en, der hedder vælg straffe, der går man ind, og der kan man simpelthen tilføje de her strafferammer og så videre, der er, om det er så videre på det hele, ikke? Og der er en helvedes masse, man skal vælge imellem. Dog, så når man er nede i det her som drugs eller lignende, så står der også pænt, at hvordan det forskellige skal lægges ind. For eksempel hvis det er LSD-pakker, så står der pænt her per 100 styks. Så hver gang de har 100 på sig, jamen så skal du gange dem ind i den her. Så hvis det er 200, så er det 2 eller lignende, man skal trykke på. Og så tilføjer man faktisk bare de strafferammer, der er. Nu trykker vi bare lige på en del her, så det kommer ind. Så kan I se heroppe i toppen, der er kommet noget bøde, og jeg har ikke lige på noget, hvor der er noget fængsel. Men det er sådan, det fungerer. Nu håber vi også, der er noget fængselsværk. Det var der så ikke. Men der har man altid mulighed for at gå ind og sætte fængsel til og fra, frakendelse eller ej. Alle de her forskellige systemindstillinger, der har man mulighed for at gøre herinde. Sæt bøde ned for eksempel. Og det gør man ved den, der hedder nedsat bøde. Det er også her, du kan sætte den op, hvis der er aftalt det. Når det så er gjort, så går man ind og skriver de konfiskerede ting ind, man har taget fra en person, og det er ved at trykke på konfiskerede ting, og så er der den, der hedder vælg magtmidler, man også skal ind på. For eksempel hvis man har brugt en taser, pistol eller lignende, det er mere i forbehold til politiet. Så skriver man en rapport, den skal være flydende, den skal være, hvad kan man sige, forstående. Den behøver ikke at være totalt lang, dog hvis de ikke erkender for forholdene, så skal man skrive ind, at de enten erkender eller ikke erkender, men hvis folk ikke erkender, så skal sagen sendes videre til vores anklagemyndighed, og så må der godt være lidt fyld på. Det betyder, at man må godt kunne forstå, hvad der er sket frem og tilbage, og så man selv kan huske det, fordi der kan måske gå en uge, 2 uger, og man måske ikke lige husker sagen. Derfor så har man altid mulighed for at gå ind og læse direkte sagen, så husk nu at få skrevet ind på sagen. Og så går man selv ind og trykker opret sigtelse på personen. Og det samme, når man så skal ind på personen efter, så laver man en efterlysning på personen, hvis personen ikke er til stede. Så har vi altid mulighed for at gå ind og kigge på sigtelsen omkring personen efterfølgende. Køretøjsdatabase, det er sådan mere i forhold til at søge køretøjer op. Der har vi mulighed for at søge efter ejeren, og se hvad for nogle køretøjer han har, eller søge efter direkte nummerplade. Efterlysninger, der kan vi se, de efterlysninger, der er på folk. Lige nu kan vi se, der er en bil efterlyst ude i højre side. Og det er en Jesper, der har den bil.
der er efterlyst, og der er skrevet faktisk en god del om, hvad det hele handler om. Så har vi opslagstavlen. Det er mere i de forhold, der vi kommer ind med. Det er ligesom dagens besked ude på hovedskærmen, men det er mere generelt de ting, politiets ledelse har til jer. Så har vi bødetakster. Det har vi gennemgået. Det kommer man også ind i, når det er, man skal ind og søge i forhold til paragrafer på folk, om man skal have sigtet dem. Men herinde, der kan man direkte se dem, som hvis man ikke skal ind og sigte en. Så har vi flodstyring. Der skal man huske at skrive sig ind, om man er Bravo Charlie, Bravo eller lignende. Eller man er Lima, eller man er Mike, eller et eller andet. Man skal huske at tilslutte sig sin enhed og sit patruljenummer, man har. Og så skal man huske at skrive under status, om man er aktiv eller ikke aktiv. Når man så er kommet så langt, så er der den, der hedder skift kodeord. Der har I mulighed for at skifte jeres kodeord. I har også mulighed for at skifte jeres profilbillede inde på den. Og I har mulighed for at gå fra lys mode eller til dark mode. Personligt så kan jeg godt lide dark mode. I kan også godt mere gennemsigtig, mere tydelig. Og så kan vi vælge størrelsen, om den skal være lille, om den skal være større, eller hvordan den skal være i forhold til, hvordan I bedst muligt kan arbejde med tabletten. Og det var sådan generelt tabletten. Det var en hurtig gennemgang. Det mere indgående i tabletten, det vil komme løbende. Men det her, det var sådan mere hurtigt, hvordan tabletten fungerer. Vi har også nogle andre muligheder i politiet. Den første, det er for eksempel vores borgermenu. Der har vi også mulighed for at tage folk ind, ud og eskortere dem eller lignende. Det er en god mulighed også at have. Og så har vi i mulighed for vores politimenu. For de fleste er den på F6. Herinde der har vi også mulighed for at ransage, tjekke identitet. Fængsel mistænkt, der har vi en anden mulighed, så den bruger vi ikke. Så håndjern og så videre med en masse andre muligheder, køretøjsinformationer og placere genstand. Det er herinde under placere genstand, folk har deres spike strips og barriere og telt og alt det forskellige, der er derinde. Her har du også mulighed med fedfør i give bøde, men ellers så plejer vi at bruge den her, der hedder pull charge, til at give bøde. Så kommer folk op, og så kan man søge og sende folk en fraktur på den måde. Når vi skal sende folk i fængsel, så er det den, der hedder Jail CP, ikke bare Jail ID, men Jail CP. Her inde i vores system herinde, der har vi mulighed for at finde den deciderede spiller. Hvis man slår den her til, så kan du søge direkte til spilleren, eller du har selv ID'et og kan sætte ind over lang tid og sende des reasons. Og det er reason på den sentence, de får, for eksempel fængsel, og hvorfor de er i fængsel. Det er ikke noget, vi forlanger. Man gør det op til en selv. Herinde der er man mulighed for at se, hvem der er i, camps i forhold til hvem der er afsoner samfundstjeneste på de forskellige ting. Det var en lille tutorial på, hvordan det hurtige og normale er. Jeg vil gerne vise jer mit inventory, også hvordan jeg har mine ting. Nu skal I ikke lige tage af de her knive og sådan noget, jeg har på mig. Men det er bare mere generelt, hvordan jeg har mine ting. Jeg har altid de her redskaber op øverst, og så har jeg de her ting, som lommelygte, vest, aceton, antidote hedder den, radar. Den fysiske radar, den står man med i hånden, og den kan man bruge ved at tage frem. Og så sigter man på et køretøj, og så viser den, der hvor hurtigt køretøjet har kørt. Og det er sådan cirka sådan, den fungerer. Og det samme med vores alkoholstester, der bruger du den også. Går over til en person, trykker E, og så fortæller den, om der er et eller andet, der ikke skal være der. Det var lige tutorial, hvordan det hele fungerer. Jeg vil give jer alle sammen en god dag, og rigtig godt politiarbejde, når I kommer dertil. Hej!